Futte, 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 futte. Hold da kæft, hvor reagerer vi på meget futte, men det er fandme også lækkert. Det er det, ikke? Okay. Ja, det var på, de var på Mac'en sidst. Futte og fæverdrengen. Og nu bestemmer fæverdrengen futtes mad en hel dag. Og det er nok noget med Mac'en, ikke? For se, han er altså så positiv og glad, vi kan høre. Hey alle sammen, velkommen til endnu en dag. Det er nogle dage siden, jeg har vlogget nu. Jeg har brug for et lille break fra alt det, og så bare fokusere 100% på mit business. Ja. Og sådan er det bare, der er rigtig, rigtig travlt på den side, så bliver jeg lidt nødt til at prioritere lidt højere. Så ja, der kommer vlogs, når der kommer vlogs. Men i dag skal der ske noget rigtig, rigtig grineren. Jeg skal simpelthen være sammen med Fev. Det er så lang tid siden, jeg har set ham, fordi jeg har... Ja, altså den video, vi så i går, det er 2 år før det her. Jeg er sindssygt travlt, og det er rigtig, rigtig besværligt at komme ud til ham uden bil. Så ja, vi har ikke set den lang tid, men det skal vi i dag. Vi mødes herinde i København, og vi skal have noget rigtig, rigtig grinende, fordi i dag... Og det er selvfølgelig noget med mad igen, desværre. Det er ærgerligt, at det er noget med mad. Det er rigtig ærgerligt. Det må vi erkende. Det er rigtig ærgerligt. Det er trist. Det er rigtig trist, det er det. Det er crunchen er god, men det er trist for helbredet. Han skal nemlig bestemme min mad hele dagen. Okay. Og det glæder mig rigtig, rigtig meget til. Det er klart. Så jeg finder på, nu håber jeg, at han er sød ved mig. For at gøre det lidt rimeligt og fair, så har jeg sagt, at han skal holde sig til mine kalorier, som jeg må få på en dag, som er ca. 2500 kalorier. Okay. Sådan, så det, han ikke bare siger 10 cheeseburger tre gange om dagen. Det går ikke, det ved jeg ikke. Ja, okay. Det er også meget. Alt sammen godt. Så ja, det bliver spændende. Men ja, nu skal vi ind imod centrum. Nørreport skal vi mødes, og så skal vi se, hvad jeg skal have til morgenmad. Og jeg er rigtig, rigtig, rigtig sulten. Vi skal lige også ind på ham her. Står der. Der var han jo. Godmorgen. Godmorgen du. Godmorgen. Er I klar? Var du lidt forsinket, fyr? Nej, ja, det kan du sgu da om, mand. Jeg har aldrig kæft, mand. Så der er forsinket nu, mand. Jeg har aldrig forsinket. Hvor skal vi starte hen? Du skal have et VIP-måltid uden lige. Uden lige. Prøv lige at se i baggrunden. Læg lige mærke til, hvad det er, vi kan se i baggrunden. Læg mærke til, hvad det er, vi kan se i baggrunden. Her er en burger. Her er McDonald's skilt. Her står McDonald's. Det er altså Mac'en. Simpelthen. Vi starter simpelthen på Mac'en. Hold nu kæft, mand. Shit, mand. Lise, mand. Lad mig høre, hvad du har tænkt til mig. Du kender jo en restaurant, som vi plejer at tage. Ja. Ej, det er lang tid siden. Det er lang tid siden, ikke? Ja. Jo. Og det er ikke Circle K. Nej. Og det er ellers en restaurant. Ja. Det hedder den her restaurant, ikke? Den er legendarisk. Okay. Legendarisk. Den hedder... Ja, jeg havde set den komme. Shit, så er det Mac'en igen, Mabbe. Mac'en hver evig eneste fucking dag. Nu skal du se, hvad du skal have, du. Jeg ved, jeg har ingen anelse om, hvad jeg skal have. Og jeg har ikke været på McDonald's, siden jeg har lavet den sidste video. Okay, du siger ikke, at jeg har været på McDonald's siden i går, eller hvad? Jeg ser ikke nogen, der tror på, men det har jeg ikke, men folk tror aldrig på dig. Nej, folk tror aldrig på mig. Så. Det er jo også klart, jo. Nej, det er jo også klart, hvis der er Mac'en i hver video, så er det jo klart, at man lige tror på, at der er din ostekat. Så må vi leve med det. Lad os komme derind. Okay, der er bestilt mad nu. Fæver, hvad... Jamen, jeg har været på den her McDonald's. Den er lidt skuffet. Hvad har du bestilt til mig? Jeg ved det ikke. Det er en filet au fish. Nej. Som er en fiskburger med fisk. Fæver, for helvede. Og så er det en double super cheese, som er din yndlingsburger. Oha. Lidt dårligt. Shit, man, så må man altså også bare i gang. Så er det altså. Det er jo ikke noget med en lille smule havregrød. Det var det ikke. Det var virkelig. Så er vi fucking i gang, hva'? Det er sødt. Jamen, så lige her til filet au fish først. Fuck, hvor jeg fedt. Jeg har aldrig sådan smagt, men jeg er simpelthen, der ser så ulækker ud. Det er jo torsk. Fugt er i gang med vægttab, og der er det bedste jo opkast. Ja, det er torsk. Prøv lige at se, hvor glad han er. Ja. Ja. Det er nok ikke så sundt at fucking knække sig. Hvad hedder det? Bulimi? Hvad fanden hedder det? Hedder det? Bulimi, anoreksi, et eller andet hedder det, hvor man bare knækker sig hele tiden. Det er fandme ubehageligt. Prøv at være det. Shit, man. Prøv bare at gå ud og spise, og så kaste op. Og kaste op, det er en så fucking dårlig følelse at kaste op. Det føles så pisse hammerende dårligt at kaste op. Fuck, hvor du lækker. Det er det, man skal jo have minimum. Prøv at se, hvor glad han er. Om en gang fisk om ugen, så det er... torsk og så fiskesovs. Ja. Nå, skal vi prøve den? Ja. Jeg har aldrig nogensinde smagt den. Og kalorierne i de to her kommer til at stå her. Det er omkring 700, ja. Og der kommer til at stå sådan kalorier. Hvad var der stod her? Lad os se, hvad der står. Vores populære filet og fisk består af MSC-certificeret torsk, serveret med ostefilet. Torsk? Ej, det er sgu ikke godt. Der står sådan kalorier-counter, så ikke. Og så dobbelt så begynder vi at være der. Det er rigtig godt, dobbelt super cheese. Shit, var det godt, mand. Det er rigtig godt, det her. Shit, det er godt. Jeg holder øje med det, men jeg skal prøve. Shit, det er godt.
Og igen, jeg predikter, han kommer til at sige, det er ikke verdens bedste, men det er okay, fordi Fugle, han elsker bare alt, hvad der er med at gøre. Ikke? Så jeg, igen, prediction, vi har lavet den også i en video for et eller andet siden, han kommer til at sige, ved du hvad, det er sgu ikke en, det er sgu ikke, ja, det er sgu ikke en, det er sgu ikke en big taste, vel? Det er det sgu ikke, men, ja, men det er godt. Ja, det er okay, det er fint. Han kommer til at sige, det er fint, 100%. Er den seriøst ulækker? Fuck, man. Det er den ikke. Og du har ikke engang forberedt dine zeros. Ej. Altså, normalt kan jeg godt lide fisk og sådan noget, men, det, men jeg tror bare, det er fordi, man forventer den der gode bøfsmag. Og så kommer der bare røv ud. Ej. Det er fandme ulækker, man. Okay. Den kunne de godt have gjort lidt bedre. Prøv at se her. Og næste, det er sådan noget fiskesovs. Sådan en dybstik fisk der. Du prøv at fortsætte, hvis du var kold i midten. Hvis du ikke har fået nok. Jeg smager ikke særlig godt. Jeg bliver nødt til at tage den ned, hvis jeg skal have noget morgenmad. Ej, hvor smager den ulækker. Fuck, den ser ulækker ud, altså. Den er helt nylæret, kan man smage. Sådan en fiskeburger kan godt være rigtig, rigtig god, ikke? Men der skal nok ikke være torske ved den. Der skal nok være noget andet fisk, ikke? Så, der er ikke særlig mange, der køber den her. Det er den gode her. Super cheese. Sådan. Den smager bare godt. Okay. Kunne... Jamen, jeg predicted forkert. Han kunne ikke lide den. Men han kunne ikke lide den, men han spiste den alligevel. Han spiste den alligevel. Det er jo alligevel, altså... Så hvis du kan spise den, så er det jo ikke så dårligt. Altså, jeg kan ikke spise et æg, for eksempel. Det kan jeg ikke, så knækker mig. Det kan jeg ikke, for eksempel. Vel? Så dårligt var den nok heller ikke. Den var dårlig, men ikke... Den var ikke knækket dårlig. Kunne jeg finde på, i gamle dage, så kunne jeg spise sådan 3-4 stykker af dem her. Bare guf dem ned. Jeg får spist den her, og ja. Så skal vi videre med dagen. Okay, folkens, vi sidder lige pænt til op ved entreprismaleren, fordi at Fæver er i gang med at lave noget arbejde. Han er deres IT-ansvarlig, så det er det, Fæver sidder og laver nu. Sidder og laver alt muligt med noget, ja, nogle mailsystemer og sådan noget. Sygt nice, så sidder bare og chiller lidt og lige hjælper ham lidt og sådan noget der, og skriver lidt mails og sådan noget. Ja. Sygt nice sted. Måske skal jeg lave noget for dem, det ved jeg ikke. Men ja, de har meget med sådan noget håndværker at gøre og sådan noget. Så det er rigtig, rigtig spændende. Så egentlig bare chiller. Så har vi fået lavet alt det, vi skulle op hos de der nice mennesker. De var sygt nice. Ja. Nu der skal vi over til Føtex, fordi vi skal have noget at spise. Eller jeg skal i hvert fald have noget frokost. Jeg er meget, meget spændt på at se det der. Står bare ude på vejen her. Hey. Hvad man kan få i Føtex, der er et stort udvalg, så lad os komme ind. Det er mig, der bestemmer jo. Ja, det er der, der bestemmer mig. Så du er kraftedeme, altså. Håber, han er ordentligt ved mig. Nu tænker jeg jo, at du har fået mærken til morgenmad. Ja. Det er nogle timer siden. Ja. Så tænker jeg, at du skal have noget sundt. Jamen, du er kur. Ja. Og du er på skrum. Ja, det er at blive en lille fyr. Ja, så tænker du skal noget sundt. Ja, vi er på kur med min rammemærken. Hey. Og hvis der er nogen af jer, der så med tilbage i 2017 i sommeren, der var både mig og Fugle på vores lille kur. Det gjorde vi ikke, men vi kommer det til. Vi kommer. Vi når at se. Vi skal fucking se. Altså, jeg ved ikke, hvor meget Fugle vi skal se, men altså... Jeg tror ikke, at det bliver under 30 videoer mere i Fugleland. Det tror jeg ikke. Det bliver nok i under 30. Det er godt, at vi skal se 520 videoer, men altså... Jeg vågner om morgenen og tænker, jeg skal se Fugle. Altså, det er det. Jeg vågner ikke morgenen til, at vi skal game. Jeg vågner om morgenen. Det er fugletid. Det er fugletid. Ja, og der lever vi. Jeg ved ikke noget om fugletid, men prøv mig, hvor vi hygger, du ved. Der er god stemning på kanin, alt er hygge, vi er ude at spise lidt. Hvad skal der ske igen? Der er nice mennesker, der er... Der er bare lækkerhed på kaninen. Af en salat. Ej, nej. Som hedder fitnesssalat. Ej. Som er en salat med kylling, uden... Altså, der er, det er kylling, kokkylling. Med salat. Jeg tror, der er dressing med, men det er en meget, meget fedtfattig dressing. Ja. Der er nærmest ingen kalorier i forhold til, hvor mæt den bliver. Prøv, jeg ikke spise den i over et år, fordi jeg simpelthen bare lader kigge på den, så får jeg det dårligt. Du er med mig. De står lige foran Candy King her. Står lige foran slikket. Jeg er med dig. Du er med godt, mig. Du havde den. Se, om vi kan finde den. Det er den her. Den ligner meget i hvert fald den. De har bare fået noget nyt navn og lavet en ny en, men her er den. Igen, den er fin nok, den her. Den er fin op. Jeg er ikke, Den er fin op, men det der salat der inde i og sådan noget, det er ikke... Det er sådan noget, for eksempel, der er sådan noget pyrefrog, de er rigtig, rigtig, rigtig blødt. Det er virkelig... Ja, det er lige 5 dage for gammel, ikke? Specielt tilfreds med det. Nej. Her er den altså, folkens. Ja, det der pyrefrog der, ikke? Jeg sagde det, det der pyrefrog der, det er rigtigt. Det er ikke særlig godt, det er det ikke. Og det der kylling her, det er så... Det er noget virkelig lortet kylling. Det er virkelig, virkelig dårligt. Hvorfor drikker vi en måner også? Nu skal vi til... Det er virkelig noget dårligt kylling. Første smag her. Ej, jeg har ikke fået den i sådan et år. Ja. Hvad er det minder? Det er ikke godt, det er det ikke. Det er ikke godt. Hvis du er ved at dø af sult, så er det fint. Men ellers så er det lort. Det er lidt lort med lort på. Det er det virkelig. Virkelig dårligt. Jeg har fået den alt for meget, den er så lagt her. Ja, den er meget dårlig. Det smager ikke okay. Hvis der ikke havde været dressing, så havde den fandme været kedelig.
Men den er god til folk, der gerne vil tabe sig. Vi har både kylling og pasta. Så drikker vi en mondner ved siden af. Du kan ikke se den her, vel? Så er der mondner ved siden af også. Altså, jeg kunne anbefale, og nu siger jeg det bare, et glas vand med jamer her. Det er varmt. Der er kun 500 kalorier, der kommer til at stå her. Bup. Så mangler vi et måltid. Måske skal vi lige have et mellemmåltid. Det ved jeg ikke. Det tænker jeg. Øj, måske. Okay, vi skal kun have et måltid med i dag. Lad os lige ramme et mellemmåltid, så vi lige får lidt, ikke? Det er altså contenten på den her kage. Det er jo psykotisk lækre, mand. Kæft, hvor er det god content. Nu må vi se på, men ja, den smager. Nej. Den smager. Den er monster dårlig, den her. Så den er virkelig dårlig. Specielt godt, fordi og den er dyrt godt til 30 kroner, før man tager 40 eller andet. Det er pisse dyrt. Bilen så meget. Nå, vi går rundt ned på strøget nu, og jeg skal muligvis se, om jeg kan købe nogle AirPods, hvis de har dem. Jeg tror ikke, de har dem. De nye, der er kommet. De nye AirPods. De nye AirPods 2019, dem vil jeg sygt gerne have. De er voldt bedst. Ja, altså jeg har et AirPods. Jeg har et par AirPods her, som jeg har fået jeg fik til jul her. Det er det første gang, jeg har prøvet AirPods. Det glemmer det. Men jeg kunne aldrig finde på at købe, nogle nye AirPods for eksempel også, du ved ikke. Altså, det der med at købe en ny iPhone, en ny AirPods osv., det er virkelig spild af penge. Det er det virkelig. Altså, den her telefon her, jeg ved ikke hvad det er, iPhone eller andet, jeg skal jo have den indtil den ikke virker mere for eksempel. Men mit fjernsyn for eksempel, jeg har ikke købt mit fjernsyn, jeg tror det er 10 år. Altså, jeg har ikke købt mit fjernsyn i 10 år, der er ingen grund til det. Der er ingen grund til at købe en fjernsyn, så skal jeg have en fjernsyn og så videre. Det er mega spild af penge. Jeg skal ikke købe en ny computer og så videre, men den brænder sammen. Ja, så skal jeg have en ny, men ja, så er der ingen grund til at købe en ny. Slet ikke. Ingen grund til det. Desorienteret. Giga waste. Du får intet af det, gør man ikke. Men jeg har rigtig mange opkald, så derfor så er de skide gode at have, og så skal jeg også lige... Ja, men var de gode nok, den du havde? Hvor mange de er på, du havde? Kig på ny telefon, for jeg overvejer at... Jeg har lige siddet og sagde det for et sekund, så der er ingen grund til at købe en telefon. Du waster penge på det. Der er for mig en ny telefon, der er lige kommet en Huawei P30 Pro. Ja, og det hedder så Huawei, ikke? Baba, ikke? Jeg er gift med en kineser, ikke? Som er vanvittig kamera. Det skal vi skrive. Huawei, ikke på kineser, det betyder blomst. Det kan så også godt betyde andre ting, men det betyder blomst, ikke? Blomst og tegn, ikke? Huawei. Jeg siger to gange, ikke? Blomst, ikke? Så både blomst og tegner på kinesisk, ikke? Hua. Det gør det. Jeg er gift med kineser, baby. Skål. Skal vi lige gå ind og kigge? Skal du også lige? Skal vi lige retros? Skal vi op i stolen også? Retros. Stolies. Det betyder sikkert også 80 andre ting, men det er i hvert fald to af de ting, det betyder. I kan se der, folkens. Der er den. Den er sygt fed. Nå. De havde desværre ikke telefonen. De advertiser med det. De havde det overalt på alle steder, så jeg håber lidt, de havde telefonen herinde, men det har de desværre ikke. Men den skulle have et hjernedødt kamera, en af de bedste kameraer på markedet. Ja. Og noget optisk zoom og alt sådan noget. Det er godt med dig. Jeg har bare brug for en ny telefon, kan jeg mærke. Men det er spændende. Det er godt med dig. Vi må se, hvad jeg vælger. Vi var også lige inde i Hymac og kigge efter de der AirPods, de helt nye, der er kommet. De havde dem desværre ikke, og der var først noget lang levering på, så jeg tror bare, jeg bestiller dem på nettet, og så må vi se, om de dukker op en dag. Om de dukker op en dag. Puh, jeg synes, jeg har det sådan lidt småt dårligt. Jeg ved ikke, om det er den fisk fra McDonald's, eller om det er den salat, dem jeg har sygt under min mave. Jeg har lige været på toilet, og det var meget, meget tyndt. Men jeg tror nu, vi skal bare gå lidt videre rundt, så tror jeg snart, at jeg i hvert fald godt kunne tænke mig en mellemsnack. Med et eller andet lækkert. Det må vi se. Jeg har fået 1300 kalorier. Skal vi gætte på Mabu? Jeg gætter på Marbu. Nu ender jeg ikke noget for det, du ved. Men jeg gætter på Marbu. Det er sådan en hygge. Marbu, sneakers, bounty, et eller andet Mars, et eller andet agtigt. Nu må vi se, om jeg kan få lov til det her feber. Nå, det blev tid til noget mellemmåltid, og feber har lige været i 7-Eleven for at købe et andet. Okay. Nu kommer der. Nå, hvad skal du se på? Hvad har du købt? Hvad har du købt til mig? Jeg ved, du hader stærke ting. Nej, feber. Du har ikke købt noget stærkt til mig. Du ved, jeg hader det. Jeg ved, du hader det. Så derfor. Så har jeg købt en Torquitos. Hvad er det? Det er sgu da sådan en forårsrulle. Mexikaner forårsrulle. Okay, det er godt. Det er rigtig gode, dem her. Det er rigtig gode. Ej. Jeg hader chili. Altså, jer der har set mig, jeg er blevet pranket af Ronny 1000 gange, og jeg scanner af. Ej, for det hader chili. Chili, det er fucking varmt, mand. Det er det bedste i verden. Jeg er stærk meget sådan noget. Jeg hader det. Ja. Jeg har faktisk hørt, at de skulle smage rigtig godt, men nu må vi se. Smagen er okay. Den er rigtig god, den her. Ej, for det. Yes, it's strong. For helvede, mand. Altså, man kan ikke være McDonald's-skuden uden at kunne
kunne connecte noget stærkhed. Så er man jo ikke en rigtig MACD-gud, jo. Vel, det er man jo ikke rigtig. Fut, han er jo kongen af MACD i Danmark, jo, men altså, ja, man skal ramme noget. Man skal ramme noget rigtigt. Man skal også kunne ramme den lidt spicy, du ved ikke. For eksempel, hvis du rammer en durum, du ved, så er der selvfølgelig chili på, du ved. Det behøver ikke gå amok chili, men der skal være chili på. Hvis du har en normal pizza, den er okay. Hvis du rammer en normal pizza, den kan måske være 6 ud af 10. Hvis du rammer chili på, så er 9 ud af 10 med det samme. Du har en durum, kebabis, ikke? Masser af løg, alt er godt, varm dressing. Pissegod durum. Men hvis du så lige kommer chili på, så connecter du altså på et helt, helt andet niveau. Altså så ascender du fuldstændig til himlen, baby. Du rammer et niveau, som du ikke troede fandtes, når man rammer chili. Og det behøver ikke være chili Claus level, hvor man spiser verdens stærkeste chili og lige ved at dø. Men når man lige rammer en fornuftig chili, shit man, hvem fanden bliver man til? Det er mega godt. Mega godt. Mega godt. Der er en spicy, eller hvad? Ej, og 200 kalorier sådan en her. Hun faktisk har været værre, men ej, hvor den stærk. Hvordan ser den ud indeni? Den sådan, lidt ligner sådan noget kajagtigt noget. Hvor for næstig. Ej. Den er stærk, eller hvad? Ja. Men det er okay. Hvis der har været snikker var stærk, så kunne jeg godt lide den, men ej. Jeg er ikke god til stærk mad. Jeg hader chili, mand. Og han føler, han ved det udmærket godt. Så her lidt senere, så skal vi have en aftensmad. Klokken er lige nu. Lidt over 3, så ja, der skal bare ventes nu. Jeg har det ikke godt i maven. Det er ikke god. Skal vi nu, Fifi? Skal vi rituals? Det er faktisk voldt lækkert. Rituals? Jeg har faktisk begyndt at bruge, de har nogle sygt lækre deodoranter og sådan noget. Sygt. I reklame, okay. Godt til travel. De har travel-linen. Sygt chill herinde. Okay. De er sygt lækre produkter, mand. Det er ja. Altså, jeg har den her deodorant her. Prøv at se, jeg har den deodorant her. Ej. Den koster, jeg ved ikke, 10 kroner eller noget, ikke? Nivea Black and White, baby. Den klarer trækket her. Jeg tror, den koster 10 kroner, og den varer måske 3-4 måneder eller et eller andet. Så jeg tror, den koster 10 kroner, måske 20 max. Filmer det også. Den klarer trækket, baby. Det gør den altså. Det er rigeligt. Rigeligt. Fucking lækkert. Den klarer trækket, baby. Lort for det, den klarer trækket. Virkelig højt kval. Ja. Nå, Fifi. Nu er det blevet aftentid. Hvad skal vi have? Vi har lige været inde i Rituals. Vi har lige været inde i Rituals. Ja, det er jo ikke blevet aftentid. Klokken er stadig kun 3, jo. Altså, prøv at se her. De har travel-linen. Lad os lige se, hvad han ved det udmærket godt. Så her lidt senere, så skal vi have en aftensmad. Klokken er lige nu. Ja. Lidt over 3, så ja. Der skal bare ventes nu. Klokken er lidt over 3. Klokken er lidt over 3. Skal vi nu, Fifi? Skal vi rituals? Og så, og så skal de rituals. Rituals? Det er faktisk voldt lækkert. Og så er det derinde, jeg faktisk, så tager de en halv time. Og Fifi, nu er det blevet aftentid. Det er ikke blevet aftentid. Der er maks gået en halv time. Og hvis maks gået en halv time, og eventuelt en time, det er ikke aftentid. Klokken er maks 4. Maks 4, baby. Lige nu, så det er løgn. Hvad skal vi have? Vi har lige været inde i rituals. Vi har lige været inde i rituals. Og jeg har jo tænkt lidt over, hvad fuld han skulle have. Ja. Er du sød ved mig nu? Jeg håber, du er sød ved dig. Ved mig. Det kan godt være, jeg er sød ved dig. Altså, det ved jeg jo ikke, hvad din smag er. Så hvis du lige drejer dig. Hvad ligger der i baggrunden lige bag dig? Lige ved siden af North Face. Shawarmios! Hvad skal vi så have? Hvad skal vi så have ved Shawarmios? Durum. Durum? Sølvkikkert. Vi skal simpelthen have durum. Okay. Det er egentlig okay. Der er cirka en 800 kalorier i, så det kommer til at stå her. Hvor meget jeg har. Du kan selvfølgelig få den uden nogle ting, så du får den mindre. Vi er oppe på, og jeg må få omkring 2500 og nogle gange. Har du fået så meget? Ja, ja. Så vi er faktisk under det, jeg må få, så det er forkælet med kalorier. Det er lækkert. Jeg træner så også meget, ikke? Men, ja, så træner vildt meget, baba. Skal vi komme ind og få en durum? Just do it. Så har vi fået vores mad. Durum her. Det var også bestilt. Jeg kommer fritter. Jeg har bare kun durum. Den er faktisk ikke så stor, så jeg tror omkring 700 kalorier passer nok meget fint. Så der skal bare spises, og så vender jeg til. Ja. Jeg tror, når han skriver noget med kalorier, så tror jeg altid, at man skal regne med, at det er dobbelt af, hvad der står. Altså, jeg tror, at man skal regne med, at det er dobbelt. Når han siger, han siger, at han har fået 2.500 på en dag, så er vi nok op på 5.000, i hvert fald 4.000, fordi så spiser han også noget, som vi ikke lige ser, og så videre, der ved, ikke? Det er jo klart, det gør han jo. Tilbage senere. Nå, folkens, jeg vil egentlig lave en afslutning nu. Ja. Hvis der er nogen andre, I gerne vil have, der skal bestemme min mad, så skriv det ned i kommentarfeltet. Det kunne være mega grinerende at lave det til, ja, jeg ved ikke, om det kan lave en serie, men i hvert fald lave nogle flere af de her, jeg synes, de er skide sjovt at lave, også lidt udfordrende. Så ja, skriv det, hvis I har lyst til flere af dem her. Ellers så vil jeg bare sige tak, fordi I så meget. Vi ses, folkens. Ha' det rigtig dejligt.
Hej hej. Ja. Det var det fint nok, Fulde. Det var det fint nok. Men det er nok ikke altid sandheden, vel? Det er nok ikke altid sandheden, vel? Det er det nok ikke, vel? Nå. Her er vi, babe. Fedt at se fælde tilbage på den. Hvis din træner Morten, ikke? Kunne være det var en god video. Det var det. Det var en god video. Det er det. Han er simpelthen verdens flinkeste mand. De to gutter her, de er verdens flinkeste mænd. Det må vi sige. Ikke? Ad. Jamen, det glæder ned. Det gjorde den da. Ja, det kunne være fedt, hvis Katrine kunne bestemme. Er de stadig kærester, eller hvad? Fedt bestemme, hvad jeg skal spise for en hel dag. Hvor meget træner du? Det er ikke meget, babbe. Og der kom videoen med Maggie formlen. Nu er de gennemsnit jo faldet. Så prøv lidt med det kunstige. Jamen, det er da klart. Det er klart, at han putter MACD i formlingen. Det er jo clickbait jo. Det er jo vigtigt jo. Det er jo virkelig, virkelig vigtigt. God video her fra Footemissen. Det må vi erkende. Det er altid sjovt til Footem. Og jeg skal se en video igen lige om 2 sekunder, babbe. Det skal jeg sgu. Footem rammer toppen. Altid MACD. Og næste video, så har jeg altså luksusfave. Så er der altså MACD igen, og MACD igen, og det er... Ja, indtil videre, den bedste video, vi har set på kanalen indtil videre, det er nok fyrværkerivideoen. Det er nok den bedste, men det var altså også fyrværkeri i hovedet, jeg har reageret på den her. Han får fyrværkeri i hovedet. Det var fuldstændig vanvittigt, ikke? Så ja, vi fortsætter fuldheden. Det er fandme godt, det her. Han er fandme flink, mand. Det må vi give ham. Og der er... Altså... uendelig meget grønt til at se. Det er fandme godt, det her. Vi ses, Kortus. Hej.